Du skal have sendt noget afsted, der er langt fra standardmål. Og hvad med tiden? For de fleste er det jo ikke ligefrem det, man har mest af. Hvad med at overlade det hele til os? Ingen ved mere om post, end vi gør. Vi klarer det hele, uanset højde og drøjde. I kasser, poser eller folie. Og vores fleksibilitet gælder også distributionen. Når det hele står pakket og klart, kan vi køre det tilbage til dig. Eller sørge for, at det kommer helt ud til dine kunder. Du bestemmer. Ring eller skriv og hør mere.